Hej, velkommen til min kanal. Det er ved at være længe siden, jeg har lavet en video, og det skal selvfølgelig laves om. Lige en ting, inden jeg kommer i gang med endnu en lang video om alle mulige elektriske dimsedutter. Husk at gøre mig en tjeneste, hvis I synes, det her indhold er interessant, spændende og måske lærerigt. Så abonner på min kanal og giv den et like. Det betyder rigtig meget, for det er det, der giver motivationen til at lave et indhold her. Pas på jer selv derude. Hej. Det, jeg har gået og plusset med her den sidste måneds tid, det er, at jeg har testet et nyt solcellebatteri. Og det har jeg, lige for at genopfriske mit gamle setup, var jo de her to 12 volts batterier i serie, hver på 200 ampere timer, så i alt 200 ampere timer ved 24 volt nominelt. Og det har jeg sådan set været okay tilfreds med. De har jo de udfordringer, som det nogle gange har, når man kobler to batterier i serie, at de kan skride lidt fra hinanden over tid. Det problem har jeg godt nok næsten fået løst ved at installere sådan en aktiv balancer, som flytter, jeg ikke for eksempel målbånd, som flytter, strømme mellem de to batterier. Det der er hovedgrunden til, at jeg vil have et nyt batteri, det er simpelthen, at formålet med at have mit batteri for mig, er, at jeg kan lagre strøm i løbet af dagen, og så kan jeg, når elbilen kommer hjem kl. 3, overføre energien til elbilen og tømme mit batteri. De der 4,5 kWh, jeg havde i mit gamle system, var simpelthen for let. Bare på en nogenlunde almindelig solskinsdag var de fyldt op til middag, og det betyder, at jeg spildte 3 timer solenergi de fleste dage, og det irriterer mig helt vildt. Jeg har jo 3 kW solceller her på taget, og som jeg har i baggrunden heroppe, har jeg min gamle trofaste hybridinverter, som står for at hive strøm ned og lagre det på en batteri. Så jeg var på udkig efter noget, hvor jeg dels større kapacitet, og to, at jeg ville få et batteri i stedet for 2 batterier. Jeg stod lidt til måske at kunne få et par batterier fra min far, så var jeg oppe i 4 batterier, og det blev bare noget rod. Så jeg vil, for at gøre det simpelt, så gik jeg simpelthen efter et stort 24 volts batteri. Og det har lykkedes mig at finde. Det står lige her. Jeg har fundet sådan et 314 ampere timers, igen selvfølgelig lithium-ion fosfat batteri fra Rockcycle, som det hedder. Og som altid, så er det jo min egen sur tjente penge, jeg bruger på mit udstyr, så der er ikke nogen, der har sponsoreret det, så derfor kan jeg også sige nogenlunde min ærlige mening om det. Den her version er jo en såkaldt smart funktion, og det har jeg egentlig ikke i udgangspunktet ret meget at bruge til, fordi jeg har min egen Victron Smart Shunt, der måler på, hvor meget strøm, der kommer ind og ud. Men det er faktisk meget sjovt lige at se, hvad mener batteriet selv, ladestanden er. Derudover kan det levere 300 ampere, og det har jeg på ingen måde brug for. Jeg trækker maks 100 ampere, og det gør bare, at det kører rigtig godt, og det bliver ikke overbelastet. Typisk når jeg skal have strøm på elbil, jamen, så sætter jeg den til at lade med 10 ampere på 230 volt. Så det er de der, det er små 100 ampere, den trækker fra batteriet af, og det er også det her dimensionerede kabler og sikringer og sådan noget efter. Og min hybridinverter op kan maks levere 3 kW. Så der holder jeg mig også inden for, hvad der er sådan rimeligt, uden at presse den helt ud over kanten. Men, hvad mener jeg så om den der fætter, jeg har købt? Ja, altså i det store hele, så er jeg super glad for den. Det kører lige som det skal, og jeg er færdig med at tænke over, om det ene batteri nu er lidt mere ladet op. Fordi det er jo den fordel, man får, når man kører en samlet enhed. Den her har jo en BMS, som holder øje med hele batteriet. Så det skal jeg ikke koncentrere mig om mere. Den anden kæmpe fordel ved at få det som et batteri, og den har 300 amperes BMS, er, at den er meget mindre følsom overfor, at jeg hiver store strømstyrker, uden at spændingen falder for meget. Så de der 2 kW kan jeg faktisk hive ud af den stort set, til den går i 0. Og det synes jeg er rigtig fedt. Der hvor jeg har haft lidt udfordringer, og det er jo ikke rigtig udfordring, men det er mere
de gamle batterier kunne faktisk levere en tand mere, end de var opgivet til. Så de der 200 ampere-timer, jeg havde før fra GLCE, kunne i princippet levere 210-215 ampere-timer, hvis jeg tillod at køre helt ned til, hvor BMS'en slog fra. Den her leverer typisk lidt mindre, end det den er opgivet til. Undskyld, jeg er mega snottet, så det håber I kan bære over med mig. Den typiske belastning, eller den typiske kapacitet, jeg kunne hive ud af det der, er omkring 310 ampere-timer. Men det er så ikke hele historien, fordi her har jeg har valgt at køre min hybridinverter lidt mere konservativt, så det er reelt set den, der slår fra, inden batteriet slår fra. Så hvis jeg har endnu ikke testet, hvor jeg simpelthen kører helt ned til, hvor batteriet slår fra ved 22-23 volt, så skal jeg helt sikkert nok kunne trække de sidste 2-3% ud af det. Så i dagligdagen har jeg omkring 98% af den nominelle kapacitet, jeg kan udnytte. Og det synes jeg er super fint. Der er ingen grund til at presse det helt ned, så BMS'en trigger en afbrydelse, fordi det er lidt hård kost for sådan en batteri. Men I kommer lige med rundt og ser, hvordan i store hele, så er det jo samme setup som før, samme sikringer, samme smart shunt fra Victron, men I kommer lige med. Det er jo inden det her skab, mine batterier de stod før, med lidt ventilation. Og i dag er det jo bare lidt et rodet hul. Men der er lige nogle ting, jeg vil forklare her. Der er selvfølgelig min hovedafbryder, som jeg stadigvæk har. Hernede ligger den der Raspberry Pi, som jeg lavede for også en måned siden. Den har jeg en separat video om, hvis man er nysgerrig på den. Det den gør, det er, at den sender Victrons data ud på nettet, så jeg kan tilgå det alle steder. Det er jo egentlig bare en lille mikrocomputer, som man programmerer, og så flasher man med Victrons software. Så den opfører sig som en Victron software, eller Victron DIMS. Jeg ellers har herinde, den er Victron Smart Shunt sidder oppe i toppen deroppe. Og den måler jo alt strøm, der går ind og ud af batteriet. Og er jo så lidt en modsvar til den der Bluetooth-forbindelse, der findes på batteriet. Herudover ligger der så en 100 amperes ANL-sikring. Ellers er der ikke så meget at sige til det her. Herovre ved siden af går strømmen jo så ind på de her to terminaler. Herudover har jeg monteret igen et Anderson-stik. Dem er jeg lidt fan af. Og de sidder også på de her terminaler yderst, altså hovedstrømgiveren, strømkilden inderst, og så mindre forbrugere udenpå. Det jeg bruger den her til, det er, når jeg undtagelsesvis har behov for at lade strøm på batteriet, som ikke har noget med min hybridinverter at gøre, så kan jeg koble den her separate lader til. Og det er jo bare en almindelig standard 10 batteri lader, som jeg kan koble til her. Og den har jeg haft brug for én gang, for det var lidt noget slud, jeg sagde før, at jeg ikke har haft trigget BMS cut-off på den her. Det har jeg haft gjort én gang, hvor jeg havde hævet 324, tror jeg det var, ampere-timer ud af det. Og der er jeg simpelthen drevet den så langt ned, at batteriet var slået fra. Og når først batteriet slår fra, jamen så kan jeg heller ikke få liv i min inverter. Det vil sige, at jeg kan ikke få min inverter til at lade på batteriet. Der havde jeg brug for at have en ekstern lader på, så derfor er den altid god at have. Ellers er der ikke så meget at sige herinde. Jo, jeg har den der computerblæser, som kører på en lille omfarmer fra 24 volt til 12 volt. Og den her, Victron Smart Shunt, har jeg valgt at køre på lidt samme system. I stedet for at det kører på 230 volt via en almindelig mobiloplader, så har jeg valgt, at den også kører. Den bliver strømforsynet direkte fra batteriet af, så selvom strømmen går herhjemme, så kan jeg stadigvæk overvåge den fra nettet af. Eller i hvert fald, hvis nogen slukker for kontakten herude, så mister jeg ikke lige forbindelsen til den. Den kan stadigvæk nå wifi ind i huset, hvis det går helt galt. Jeg vil lige prøve at vise jer den app, der hører med til batteriet. Det kan ikke herinde i. Den ligger herinde, den hedder WattCycle.
vender jeg lige til her. Jeg skulle gerne komme med en visning lige om lidt. Yes, gør den også. Den siger 68%. Og det er sådan egentlig en meget basis app, som viser batteriets temperatur, batteriets spænding, hvor meget det arbejder, hvor mange ampere der går ind og ud af det. Og jeg kan tænde og slukke for de der, om den skal lade og den skal aflade. Det, der er spændende at se herinde, det er egentlig, jeg kan se ladestanden på alle 8 enkeltceller. Og jeg kan se, hvor godt de er balanceret. Og det er derfor, det er vigtigt en gang imellem lige få batteriet hævet op på 100%, fordi det er først, når de der er 95-100%, det tvinger batteriet til at køre den her cellebalancering. Så det er super vigtigt, at man ikke bare altid ligger og kører fra 20 til 80. At man lige kommer op på 100 en gang, men det er jo lidt det samme som nogle elbiler. De er også godt at lige at komme på 100 for at den reelt kan måle, hvor meget strøm den kan indeholde. Nå, det er sidespring. Jeg hopper lige over i Clever. Nej, snakker jeg ikke. Det er noget røver til. Jeg hopper lige over i Victron-appen. Og hvis du lige husker på, at batteriet mener, at der er 68% på nu, så hopper vi lige over i Victron-appen, som skal vi se her. Og her har jeg jo både min, der kan I se den Raspberry Pi, at den er sat op. Og jeg har min Smart Shunt her, som jo så ser ud til at sige 62%. Så der er en anden forskel i forhold til, hvad batteriet selv mener, og i forhold til, hvad min Victron rent faktisk har målt sig frem til. Og de der Victron Smart Shunt, de er altså relativt præcise. De ligger typisk med en fejlvisning på 1-2%. Så ja, det er sådan, det er. Det er helt klart Victron, jeg stoler på, og det passer også med, at den går i 0, når min hybrid inverter slår fra. Og der kan godt ske, at der er en restkapacitet i batteriet, som jeg ikke har udnyttet. Det er sådan, det er. Som I kan se lige nu, går der de der 1100 watt ind lige nu. Der er sådan lidt blandet skydække i dag. Og den her hybrid inverter kan peak op til lige godt 2000 watt, når der er helt skyfrit. Og som sagt, så har jeg de der 3000 watt solceller. Så det er okay. Det kunne godt ske, hvis jeg havde en hybrid inverter med lige lidt større MPPT indbygget. Så kunne jeg måske hive, det ved jeg ikke, nogle få 100 watt ekstra ud. Men det er fint. Men I får lige, jeg viser jer også lige den der ladekurve fra det forsøg, jeg lige har kørt her med fra 100% til 0. Hvordan det ser ud. Du kan se her, det er sådan en helt klassisk ladekurve, som jeg har set rigtig mange gange i løbet af den sidste måned. Med relativt jævn solindstråling i løbet af formiddag og middag og start af eftermiddagen, hvor vi peaker i det tilfælde her på 100%. I stedet mellem kl. 3 og 4 om eftermiddagen. Og så derfra bliver elbilen sat til at lade op og dræner batteriet til 0%. Nå, lige for at runde den her video af og komme med en eller anden morale. Og moralen er selvfølgelig altid, at lad være med at køre for småt, fordi det er jeg virkelig god til. Og det er selvfølgelig, fordi man køber det, man har økonomi til, og det, man tror, man har brug for. Og jeg startede ud med en 12 volts hybrid inverter. Det var selvfølgelig klart for lille. Og så har jeg købt for små batterier, og så nu har jeg fået større batteri. Og det er jo for så vidt godt nok, men det er jo en dyr løsning, fordi godt nok har jeg fået solgt mine batterier, men det er jo alligevel et stykke fra indkøbspris. Men når det er sagt, er jeg så glad for det batteri, jeg har fået? Ja, det er jeg. Og i den ideelle verden, så kunne jeg da godt finde på at købe 2 af dem, eller købe et stort 48 volts batteri på 16 kWh. Men jeg har fået en løsning, der dækker det behov, som jeg har beskrevet. Altså at kan lade fra morgen til cirka kl. 3, og så lade på elbil. Vi har 2 elbiler. Vi har en Skoda Enyaq, som kører på Clever abonnement. Den passer sig selv. Så har vi en lille Hyundai Kona, som i store dele af året faktisk kører på ren solstrøm fra det her lille anlæg. Og det passer perfekt. Det er, når fruen kommer hjem ved 3-tiden, så sætter hun den til at lade op. Og jeg kan allerede nu se, at vi får meget bedre udnyttelse af solen.
på den måde her, at i stedet for, at vi kunne slatlade med 4 kWh, når bilen kom hjem, så kan vi jo nu, ja, vi kan selvfølgelig hælde de 8 kWh på, som er på batteriet, og samtidig med rest af dagsproduktionen, så er vi mange dage oppe og leverer 13, 14, 15 kWh. Altså for en hel dags solproduktion. Og det synes jeg, det giver rigtig god mening. Så tænk over det derude, sæt jer et mål for, hvor meget strøm, hvad er det for et behov, du gerne vil kalde strøm til, inden du går ud og køber et batteri. Og ja, nogle gange må man købe det, man har råd til, og andre gange må man købe det, man har brug for. Og det er ikke altid, det kommer samtidig. Men pas på selv derude, og god søndag. Så skal jeg ind og få det her snot ud af trottoirerne. Så vi ses. Hej.